Jakob, det er ved at være præcis et år siden, at du troppede op på en træningslejr. Det var så i England, men trådte ind på et hotel og blev Brøndby-spiller. Prøv lige at tale os igennem dit første år i Brøndby, som du har oplevet det. Nej, jeg vil sige, at gennemgående har det været utroligt positivt. Jeg har været rigtig, rigtig glad for at komme til Brøndby. Det har fungeret rigtig godt på banen, for mig personligt, men også for holdet, synes jeg. Og uden for banen har det også spillet det hele, så sådan alt i alt, så er jeg meget tilfreds. Hvordan har det været at komme hjem til Danmark efter så mange år i udlandet? Nej, det er jo lidt noget andet. Det er noget, man lige skal vende sig til. Altså, når jeg har været hjemme i Danmark, så har det jo typisk været på ferie, ikke? Hvor man skulle nå en masse ting og ikke haft måske så meget tid til at slappe af. Hvor det var noget, jeg lige skulle finde ind i til at starte med, at nu var man her faktisk også på permanent basis, ikke? Så jeg faktisk ikke altid behøvede at skulle ud af døren og lave et eller andet med nogen, hvor det også var okay bare at ligge derhjemme. Så det er jo sådan lidt de små ting, man har skulle vende sig til, men det synes jeg sådan overall er gået meget godt faktisk. Nu har du jo spillet i en del andre klubber og har prøvet at komme til en ny klub før. Har der været noget, der har været anderledes, eller noget, der er gået hurtigere og langsommere i Brøndby kontra nogle af de andre gange, du er kommet som ny spiller til en klub? Nej, altså, det er jo mange af de samme ting, der går igen et eller andet sted. Altså, det er jo mange nye mennesker, og det er det uanset, om de snakker dansk, eller om de ikke snakker dansk. Jeg tror, den store forskel er netop det der med, at at jeg har lidt lettere ved at falde til i gruppen med træner og støtteapparat, også mange af spillerne, fordi jeg kan jo snakke mit eget sprog, ikke? Kontra hvis man møder op et andet sted og skal til at lære et nyt sprog og en ny by og alle mulige ting, så kan det måske tage lidt længere tid. Men jeg synes sådan generelt, at jeg faktisk var meget god til det, uanset hvor jeg har været henne. Og det synes jeg også var tilfældet her. Det er klart, at det går lidt hurtigere i og med, at jeg kan snakke dansk, og jeg kender mange af mekanismerne også uden for banen og ved, hvordan det foregår ude i byen og med forsikring og bankforbindelser og alle sådan nogle ting. Det havde jeg mere eller mindre styr på. Så det gjorde også det hele lidt lettere, ikke? Hvordan har du oplevet sådan den sportslige del af det at komme til Brøndby? Altså, jeg kan huske, at du sidder på bænken de første to kampe eller sådan noget, og fansen er sådan, lad os nu se ham, og så kommer du ind i den der Nordsjælland-kamp og har jo egentlig gjort den der venstre stopper til din position lige siden. Ja, det har du måske ret i. Altså, kommer jo lidt tilbage til det der med, at altså, jeg synes, at det er jo gået godt for mig personligt, men også holdet, så det har været, jeg ved ikke, om det har været let, men altså, det er også klart, at jeg også selv har haft nogle forventninger til mig selv, jeg ved, folk udefra også har forventninger, så for mig, der handlede det egentlig om at bare komme ind og så prøve at være lidt mig selv, og jeg vidste, det var en spillestil, som passer mig meget godt, så det handlede egentlig mere om for mig bare at prøve at folde mig ud, i stedet for at tænke på så mange andre ting, men egentlig bare at prøve at tænke på at sparke til kuglen, og så kunne det nok gå et eller andet sted. Men du, noget af det, vi fans har set, er jo også det der med, at du faktisk fra den første kamp er gået ind og har taget lederskab på banen. Jeg ved ikke, om du også gør det uden for banen, det er jeg jo ikke med på træningsbanen hver dag og sådan noget, men har det bare, altså, er det fordi, det er den person, du er, du tager ansvar på banen? Det synes jeg egentlig altid, det har været. At det falder mig så meget naturligt at kommunikere med mine medspillere og komme sådan med mit synspunkt i forhold til, hvad jeg synes, vi kan gøre bedre, men også i situationen, altså prøve at hjælpe nogle af mine holdkammerater i forhold til positioner, altså både med bolden, men også uden bolden. Så det er jo også noget af det, altså, at der har gjort, at vi har været et okay forsvarshold. Det er jo det der med, at vi har været rigtig gode til at kommunikere med hinanden. Og det er jo tit halvdelen af det, at skulle forsvare godt, det er at have nogle klare aftaler og skulle kommunikere godt med hinanden, så man ved, man gør i de forskellige situationer. Så det et eller andet sted, så tror jeg bare, det er noget, der falder mig naturligt. Altså, det er ikke noget, som jeg tænker voldsomt meget over, men det er egentlig bare noget, som det sker. Ja, fordi vi skal dvæle alt for meget ved den der AGF-kamp. Nej. Men det var jo lidt specielt det der med, at det var den sidste kamp, og I der er født på ferie, og vi der, altså alle der er født ligesom på ferie, så den lå jo ligesom bare der. Hvordan
Hvordan har du bearbejdet det, der skete i slutningen af sidste sæson? Hvordan Paul gjorde det? Altså, jeg tror, at de første mange dage, der havde jeg ikke rigtig lyst til at gå nogen steder. Jeg plejer også at være glad for at holde fødselsdag. Det blev der ikke meget af lige den uge, men altså, sådan er det. Jeg tror, alle folk gør det på forskellige måder. Nogle har utrolig meget brug for at snakke med andre mennesker om det, hvor jeg måske mere har brug for bare at gå lidt med det for mig selv og passe lidt min egen biks, og så lade det komme lidt på afstand. Kom lidt væk måske, altså nu skulle man også på noget ferie lidt efter, det gjorde det måske også lidt lettere, at man ikke så går rundt i vante omgivelser, man kunne komme lidt væk og bare komme lidt ned i tempo og så prøve at bearbejde det lidt, ikke? Det er klart, at det var en smertens dag ikke kun for os, men for utrolig mange mennesker. Og det er jo også igen noget af det, jeg sætter utrolig meget pris på ved Brøndby. Altså man kan jo se, hvor mange mennesker, der går op i Brøndby, og hvor meget det betyder. Så lige så vel som, at det gjorde utrolig ondt, og at man ikke har lyst til at vise et ansigt nogen steder bagefter, så har man også fået utrolig meget støtte. Mange søde beskeder, folk man har mødt ude i byen, som har kommet med støttende ord. Og det er noget af det, som jeg sætter utrolig meget pris på. Det er noget af det, som jeg ved, mange af mine holdkammerater sætter utrolig meget pris på, at selv i sådan en stund, hvor alt det virker utrolig sort, så er der også mange, som har været utrolig gode til at gribe hinanden og prøve at gøre det lidt på deres egen måde og stadig sige, at de er stolte, selvom at det var en sort dag og en værre lortedag for utrolig mange mennesker, så mærker man også bare en utrolig stor kærlighed og støtte for rigtig mange mennesker, og det synes jeg et eller andet sted var smukt at se, at nu hvor der var så meget, jeg ved ikke, det var nok smerte et eller andet sted, ikke, at man så også havde overskud til at støtte op om hinanden. Jeg synes jo, du sagde nogle meget fine ting lige efter kampen. Ja. Jeg ved ikke, om du overhovedet selv kan huske det interview, fordi du har jo stået der midt i dine følelser. Men kan du prøve sådan nu, hvor du har fået det på afstand, måske at uddybe nogle af de ting, du sagde lige efter kampen, i forhold til det her med at kunne bruge det fremadrettet? Altså et eller andet sted, så startede forberedelsen jo der til næste sæson, ikke? Fordi som du siger, det var lidt en speciel situation i og med, at vi ikke skulle ud og spille nogen. Jeg ved ikke engang, hvad den hedder, den kamp, den åndssvage kamp der. Med 7. plads og alt det der. Så det var jo lidt specielt, ikke? I og med, at vi alle sammen skulle på ferie. Og det er nok rigtigt, hvad du siger. Jeg var lidt med en følelsesvold. Altså, det er jo ikke sjovt at få stukket en mikrofon lige i hovedet efter sådan en kamp, og så skulle prøve at være nøgteren et eller andet sted, ikke? Prøv lige at analysere den kamp der. Altså, det kan man jo ikke. Nej, men det er jo også det, der er meget specielt, altså fordi i forvejen, så er det jo for fjernsyns skyld, at man laver sådan nogle interviews, fordi nogle gange kan man have en puls på 300 et eller andet, og så få stukket en kamera, eller et kamera lige i ansigtet, ikke? Så er det ikke altid, man lige kan styre sig. Men alligevel, så kan nogle af de ting, som jeg husker, jeg sagde, det var jo, at man skulle bruge den der åndssvage sølvmedalje som benzin et eller andet sted, og det var det var måske så lidt på spids, når man tog kigge på den hver eneste dag, ikke? Men at det der med, at vi var så tæt på, at man lige får lov til at lukke til osten, og så bliver det taget væk fra en. Så igen, altså, det lyder jo så nemt, når man siger det, men altså, der er utrolig mange ting, vi skal forbedre, og det er måske også meget rart et eller andet sted, at vi ikke spillede en perfekt sæson, fordi hvis vi har spillet en perfekt sæson og stadig blev nummer 2, så er det måske lidt svært, ikke? Men altså, i og med, at der er så mange ting, som jeg synes, vi kan gøre bedre, så giver det også blod på tanden til at komme ud hurtigt ud af startbunker til den kommende sæson, ikke? Så det er jo noget af det, vi arbejder på nu her i træningerne og i træningskampen, og stadig mange ting, som vi kan gøre bedre, og forhåbentligvis kommer til at gøre bedre til næste sæson, sådan så vi kan få endnu flere point. Hvad
Hvor ser du forbedringsmulighederne rent spillemæssigt for det her hold? Altså, jeg synes jo, der er rigtig mange ting, som vi har gjort godt. Altså, vi har haft en klar plan i forhold til, hvordan vi vil spille med bolden. Og det er måske noget af det, som vi skal blive endnu bedre til. Altså, at bevare det her udtryk i 90 minutter. Det er også klart, nu har det været sådan, at vi jo tit været foran, så modstanderne skal også ud og ændre mange ting, men der skal vi måske være endnu mere tydelige så i den måde, hvor vi gerne vil spille på, og hvis modstanderne så åbner rum længere frem i banen, så udnytte det, at det ikke bare bliver spillet fra side til side for at spille, men at man spiller med målet om at skulle komme frem og så stikke kniven ind. Ikke? Det er måske noget af det, vi kan blive endnu bedre til. Så synes jeg et eller andet sted, altså at omstillinger, det er måske lidt bredt sagt, ikke? Men altså, jeg tror ikke, det er mange omstillingsmål, vi scorer, så det er også meget rart nogle gange, altså, at vi ud fra bolderobringer også måske kan prøve at sætte kniven ind endnu mere. Altså finde nogle måder at lirke modstanderne op på, hvis de vælger at gå lidt dybere. Altså, vi har været gode mange af de gange, hvor modstanderholdene har presset højt. Der er også nogle gange, hvor vi ikke har været gode, men så er det mere vores egen skyld, føler et eller andet sted. Men at hvis modstanderne vælger at parkere bussen, at vi så skal komme op med nogle løsninger, som, som et eller andet sted kan lirke modstanderne op. Ikke? Mm. Nu spillede I jo den første træningskamp på træningslejren i går mod Sparta. Og, altså jeg så den, og jeg er jo ikke fodboldekspert, men jeg synes, det var meget, der var mange positive ting. Altså var der nogle ting fra træningsbanen, som... altså der var måske nogle af de her ting, spillet lidt mere... direkte på bolderobringer og sådan noget. Ja. Ja, det synes jeg, du har ret i. Altså, der er nogle gange, hvor vi laver nogle rigtig fine opspil, hvor vi har nogle gode mønstre, hvor vi kommer igennem. Nu spiller de også meget ultimativt mand mod mand, stort set over hele banen, ikke? Så det gør jo, at hvis man kommer forbi en enkelt spiller, så opstår der også utrolig meget rum. Men det er også klart, at nogle af de gange, vi så kommer ud, og der vælger vi så også at prøve at gå på den. Nogle gange var det en rigtig beslutning, andre gange ikke. Men at det var en af det, jeg synes, at vi var gode til. Og så igen, altså der skal man måske prøve at bibeholde det endnu længere tid i kampen. Men det er også klart, at de skifter en masse spillere ved pausen, og vi skifter lidt. Og så bliver det jo bare lidt en ny kamp i anden halvleg et eller andet sted, ikke? Men som du siger, der var helt sikkert mange positive ting, som vi kan tage med fra kampen. Og igen, også ting, som vi skal gøre bedre, men det er jo altid meget rart som fodboldhold og som fodboldspiller at have nogle ting, man kan forbedre. Ja, men jeg tænker også, det må have været altså en positiv oplevelse for holdet generelt. Det, der med, det er jo en kort preseason, det her. I har én træningskamp der, og så går det altså løs over i Viborg, så ja. det havde vel været... Altså, tænker, det må være en federe følelse at gå ud og føle, at der er en del, der lykkes, end at I stod der, okay, shit, der er meget arbejde på. Jo, det har du fuldstændig ret i. Altså, jeg tror, at træningskampen skal man jo tage lidt med grænsalt, ikke? Men jeg tror, det handler om dybest set, det er bare at have følelsen af, at vi gør mange ting rigtigt. At få nogle succesoplevelser, og sådan, så man ikke bliver blæst ud af brættet og taber tre kampe 5-0, fordi så er det måske lidt tungt, ikke? Men det synes jeg egentlig også var tilfældet i går, at vi viser rigtig mange gode takter og ting, som vi har snakket om. Og det er jo bare noget af det, vi skal prøve at blive videre på. Ja. Nu spillede du jo ved siden af Clement i går som venstre vingbak. Og Clement er jo ikke en naturlig venstre vingbak. Altså, hvor meget hjælper du ham i løbet af en kamp? Jeg tror, det er sådan lidt give and take. Altså... jeg skal prøve at hjælpe Clement, men altså Clement skal også prøve at hjælpe mig et eller andet sted, ikke? Og igen, at det kommer lidt tilbage til kommunikation, altså han var god til at snakke sammen, i hvert fald defensivt, og offensivt, der har han jo lidt mere frie tøjler, ikke? Altså Clement er en utrolig god spiller i en mod en situation, og det er måske også noget af det, som man kan bruge ham til, hvis vi skal spille den formation, vi spiller, hvor han kan komme lidt højere op i banen og har sine forser i gennembrudsspil, og det synes jeg også, man så i går, altså Clement var rimelig cool under pres, hvor han får nogle bolde nogle enkelte gange, som man skal kunne håndtere for at kunne komme langt, og det synes jeg, han gjorde super godt. Og jeg tror også, at deres højreback havde lidt problemer med ham.
Så det synes jeg generelt var meget lovende, og så igen, altså han var også fin til at snakke, når vi ikke havde bolden, altså når bolden er i vores højre side, der er det jo lidt ham, der skal have min rygge. Ja. Og det synes jeg, han var super god til, så nu må vi se, hvor det bærer hen. Ja. Nu venter der jo en sæson, modsat din første sæson i Brøndby, skal vi ud og spille 3 turneringer, og husk lov for det. Men portene til Europa har været lidt forbandet i Brøndby, i hvert fald når man har skulle gå gennem kvalifikationsvejen, som vi jo skal nu. Du har jo spillet i nogle klubber, hvor du har været vant til at spille europæisk også. Altså, hvad er nøglen til at gøre det godt i Europa? Er det at have ligesom et altså, vi spiller, som vi altid gør, eller er der nogle ting, man skal twiste, når man kommer ud på de her mærkelige udebaner nogle steder og møder nogle hold, man ikke kender lige så godt osv.? Ja. Det er et godt spørgsmål. Jeg tror, jeg er den overbevisning, at vi skal prøve at holde fast i nogle af de ting, som vi gør rigtig godt, og måske ikke gå på kompromis alt for meget med den måde, vi gerne vil spille på, men prøve at ikke gøre det endnu mere ekstremt, men altså også holde os til nogle af de ting, som har gjort os gode. Fordi hvis vi begynder at gå alt for meget på kompromis med det, vi har været gode til, så er man måske heller ikke helt lige så tryg i den nye måde, vi skal spille på. Så jeg tror, et eller andet sted, der handler det om at være super kynisk offensivt og defensivt, og så holde os til de klare aftaler, som vi har. Og så er jeg egentlig også den overbevisning, at over 2 kampe, så kan vi byde skære med rigtig mange modstandere. Mm. Er det noget, der fylder meget i truppen, det her med, at I gerne vil ud og spille europæisk, og så ikke bare 3x2? Kvalkampe, men kom ind i det her gruppespil, som nu er en ligastruktur, men altså slå de der døre ind, og jeg tror faktisk, at, eller det havde vi i hvert fald for nogle år siden, havde Brøndby verdensrekord i at ryge ud i playoff-runden, eller europarekord i hvert fald, i at ryge ud i playoff-runden, så hvad er dem, der ligesom rydder den der dør ind? Er det noget, der fylder noget derinde? Altså det er jo klart, jeg tror, at alle spillere har et ønske om at komme ind og spille det europæiske gruppespil, fordi at ja, det er bare nogle fede kampe, og man bliver matchet på højt niveau, det gør også, at man kan tage det niveau med ind i Superligaen. Men på den anden side, så har jeg det også sådan, at det er en eventuel playoff-runde, der ligger langt ude i fremtiden, når man skal fokusere på den kamp, som ligger som den næste, og næste kamp er altid været den vigtigste. Så jeg tror også, man skal passe på med at lægge alle æg i den kurv, der hedder Europa, fordi at det er også bare utroligt vigtigt at gøre det godt i Superligaen, så det handler om at stille med et konkurrencedygtigt hold i hver eneste kamp, vi spiller. Så det nytter heller ikke noget at sige, nu går vi all in på Europa, og så negligerer ligaen på en eller anden måde, og så kan man være uheldig at stå efter 5 kampe eller whatever, og så ikke have så mange point. Så det er lidt med at finde den der balancegang, fordi vi ved også godt, at vejen til et gruppespil bliver ikke super let. I og med, at vi ikke er seedet, så kommer vi unægteligt til at spille med modstandere, som er rigtig, rigtig gode. Og jeg er også af den holdning, at jeg tror, vi har en chance mod rigtig, rigtig mange hold, hvis ikke alle hold, over 2 kampe, men der er også lige lidt tid til, vi kommer dertil, så det handler om at fokusere på hver eneste træning, hver eneste kamp, som ikke være en finale, men altså næste kamp et eller andet sted er den vigtigste, og så må vi se, hvor langt der rækker. Mm. Og nu ved jeg godt, at fordi vi har lige siddet og talt om det, at du kun har været her et år, men altså, der er også nogle Brøndby-fans, som er sådan lidt, altså, vi er i transfervinduet. Kan vi miste Jakob allerede nu, fordi du har gjort det rigtig godt for Brøndby? Hvordan ser du selv på det? Altså, hvis der kommer et godt tilbud, er du så ude af døren allerede den her sommer? Jeg tror ikke, man skal regne med, at jeg smutter nogen steder nu her. Det tror jeg ikke er planen for nogen. Jeg tror, planen skal være nu her at holde sammen på så mange spillere som overhovedet muligt. Og det er klart, at hvis der kommer nogle ekstraordinære tilbud på nogle enkelte spillere, så skal man måske overveje det. Men vi er også alle sammen på en kontrakt, så et eller andet sted, så er det lidt ude af vores hænder, kan man sige. Der sidder nogen længere oppe i systemet, som skal trykke på knappen, og hvis de synes, det er en god idé, så giver de nok en tommel op, og hvis ikke, så er det jo bare sådan, det er. Men hvis jeg skal snakke om mig selv, så har jeg trods alt stadig 3 år tilbage, ikke? Så jeg tror ikke, at planen er, at jeg skal nogen steder. Det lyder godt. I har også noget skud at revancere, ikke? Jo, er du sindssyg, mand. Fedt.
Jakob, I må have en rigtig god træningslejr. Fortsat her i smukke Fortsat Østrig. God træningslejr. Ja, du er sindssygt, mand. Ja, det er et lækkert sted. Det er gode omgivelser. Jeg har været nede på søen, og har I været ude at paddle eller noget? Nej, vi er faktisk ikke. Vi var nede og cykle en tur lige ved søen, nu hørte tidligere i dag. Og der var nogle enkelte, der var ude at stå på, ikke for holdet, men nogen, der kom sejlende forbi på noget standard paddling. Så det kunne da godt være, at man skulle overveje det. Men jeg tror, vi har andre planer nu her til eftermiddag, så nogen vil se. Tak for det, Jakob. Ja, det var så lidt.